Så sidder vi her igen. Nå, hvad hedder det? Jeg skal til Bo Grønt nu, og det er mega varmt, så nu begynder blæserne at gå amok herinde. Jeg skal til Bo Grønt, fordi vi mangler nogle flere blomster. Philip er ikke med i dag. Gex er ikke med i dag. Han er lige i gang med at sætte noget leafix op i huset. Hvad så? Hej! Nå, jeg tror, du vil sige, du elsker mig. Jeg skal også dig. Så jeg skal sidde her, og så se, om jeg ikke bliver brændt af inden. Det er varmt i dag! Håber så, at man bliver ved med at være sådan her. Så er vi ankommet. Det her, det er nok en af vores favoritsteder. Vi kommer her, eller altså, jeg kommer her faktisk ret så tit og køber planter. Så You got me, you got me. Play the game just like a pro, didn't stand a chance. You took it all, yeah, you won by a landslide. Så fik jeg købt nogle blander. Jeg har to herinde. Og så har jeg masser herom. Det blev godt. Og så har jeg også de her energiklumper til den. Så skal vi afsted. Og jeg er min dejlige, dejlige kæreste. Der er gang med at lave en fix ting. Til ledningerne. Maja har købt things. Jeg har købt things. Nej, du skal købe nogle flere skær. Jysk. Det er Jysk, jeg har købt dem. Men det kan lige passe, de kunne være fedt, de kunne gå hjemme rundt om, og så sidde sammen, så de bare ville låse dem omkring. Nej, det er jo bare lige til, når folk går op i badet, at du ved ikke, de lige kan vaske deres fødder. Det var bare, hvis vi på et tidspunkt fik en bruse derovre, så kunne man også sætte nogle dernede under. Ja, det er rigtig, som har noget at stå på. Ja. Og så hælder man lige lidt vand over fuserne, og så kommer der ikke vand op i spagen. Kommer ikke vand i spagen. Eller, så kommer der ikke snart i spagen. Wow, hvor jeg gider det. Mens jeg er væk, så har Philip Musen, han har været i gang med at putte leafix i hele huset. Jeg er også lige forbi og købte sin til Nemo Musen. Plante Maja. Han vil så gerne have den her herover. Og jeg valgte sten til papir. Ja. Så nu kommer han til at være der. Brokke, brokke, brokke. Men så er det sådan, at vi skal have en mere. Så når man kommer hjem med sådan en, ikke? Så er ens kæreste sur, og man kun købte en med hjem. Men så brokker han så over alle de andre ting, man tager med hjem. Åh, ja. Det er hårdt at være en kvinde. Det er hårdt ikke at have en kone. Du kunne bare have kommet med mig. Jeg var i gang med at lave andre ting i det her hjem. Så har jeg også købt den her. Vi fik den anden. Nå, hvad er ikke med os med i dag? Men vi prøver. Jeg putter ikke alle sammen på en ekstra huller, så der er masser af mulighed for, at det kan komme ud igen. Virkelig flotte selv. Så har jeg plantet. Det har du i hvert fald, skatter. Jeg har lige fikset. Nu skal vi bare lige have fundet ud af, hvor de skal stå. Yes. Og jeg anbefaler, at jeg bruger altid handsker, når jeg planter. Fordi jeg kan ikke lide, at mine fingre bliver beskidte. Det er den så blevet, fordi jeg skulle putte noget gødning i. Se med planter. En rigtig god idé, det er ikke at putte jord helt op til. Så den lige stikker en lille smule ud op over. Den her, det blev en plante, der blev lidt højere i det, derfor så har jeg valgt at putte sådan nogle her, der sådan kravler lidt mere nedad hen, så den måske kan fylde bunden lidt, så den fylder bunden, og den her fylder opad. Vi skal på en eller anden mærkelig måde, skal vi have fundet ud af, hvordan er vi får en Google Home udenfor i tørvejr. Så vi skal googles lidt i aften, fordi den kan ikke finde ud af selv at finde det. Hey Google, hvad er klokken? Klokken er 8:06. Så er teknikeren kommet i dag. Han står lige der. Det er dejligt, nu kommer op og kører i dag. Måske en teknik over åben, det skal der i. Men der er jo alle mulige ting, som man ikke rigtig måske selv ved. For den skal sættes til, og der skal stik sættes ind og sættes til. Og sådan noget, så jeg lidt sikker på til, tror jeg nok, film på mere ud. Og så indstilling pH-værdierne og alt sådan ting. De tekniske ting i der. Og så er han kommet for at, ligesom, at vise det, så man heller kom derud. Jeg har godt hørt en skrækhistorie. Åh, altså, hvor dejligt. Man har haft det. Det var nok også at sige, når vi er færdige. Ja, jeg synes allerede nu, at det der med ekstorer... Altså, på, man kan jo læse sig til det hele, og jeg ved ikke hvad. Hold op, det går vildt nemt. Bare lige panelerne af, og så åbner man bare op. Så har vi her teknik. Og... Ja, det klarer jeg bare lige. Mærke til, at vandet er faktisk sådan lidt grøn, blåt, tyrkis.
grave. Men det bliver ændret lige om lidt med mixing af alle mulige ting og sager. Yay, vi har fået den op og kører. Nu har han lige taget sted igen, teknikeren. Så nu, ja, du skal have badebukser på. Så nu kan jeg lige se, at vandet allerede blev den klar i det. Det går lidt tid, så det bliver endnu mere klart. Det bliver lækkert. Men vi kan faktisk hoppe i den nu. Vi har sat den til 25 grader, eller 35 grader, den skal på. Lige nu er den på 30 grader, jeg ved ikke, om I kan se det. Da vi startede, var den på 29. Så den kører cirka en grad i timen nu, at den bare kører op. Og vi har sat den til, ja, 25 grader, som sagt. Hvor at, det skal vi lige prøve at se, om det er fint nok, eller om vi skal højere op. Så kan man se den rigtige farve af span. Og Birte, er du klar? Så initierer vi pumpe. Vi har lige besøg af Fils mormor og morfar. Ja, og så kan du skrue op og ned for dyserne. Og med sin massage, ja, eller... Her der ligger man. Og herovre der sidder man. Nå, mig og Philip er ude og købe sådan en, fordi jeg er træt af at kigge på det der lort derovre. Så nu er den blevet købt. Det er sådan en plastik en, men det er også fint nok. Det koster 578 eller sådan noget. Så nu skal jeg bare samle den, så den kan komme over hjørnet og se pæn ud. Skal jeg vide, hvor nemt den er at samle. Prøv at se her. Ja, det skal nok blive spændende. Philip er lige på vej ud med hans mor og morfar og kører dem hjem. Lad os se, hvad vi har. Vi har nogle dimser her. Lad os prøve at kigge på det her. Okay, det ser meget ud, som om at det er nemt at samle. Okay, jeg har fundet en del. Og jeg tænker, hvorfor er det ikke bare puttet dem i fra start af? Okay, så de to små der, og så de to store på den anden side. Sådan der. Så har vi den her plade her. Push this side out, og så... Der er sliding der, det holder ikke. Så putter vi den bare ned. Bum! Sådan der. Så igen tager vi den siden. Vi laver dertil, så det er det der, vi skal lave nu. Og det der. Så er den her, der tror jeg, det er den her. Yes. Så! Yay! Der er låget faktisk. Virker. Åh, oh, der. Sådan der. Se, skat, jeg samler. Og der er mulighed for, at man kan putte lås på. Det er ikke fordi, at man bare lige kan smadre dem. Det vil være nemt at smadre værkskab, ja. Skat. Det er mig, der har samlet den, ikke? Så lige på en lille lås på der, så kan folk jo ikke komme ind i den overhovedet nogensinde. Ah. Okay, det er den nemmeste i verden. Se her. Der smadrer vi der, og så gør du bare lige sådan. Bup. Så sidder den der. Fedt, mand. Kan vi så endelig få noget fred i den smukke gårdskab, mand? Sådan der. Meget bedre område. Nu ser det helt flot ud, skat. Jeg vil ikke filmes. Det er sød. Jeg vil ikke filmes. Velkommen til Majas Space Me. Klokken er 1 om natten. Og vi har... 2 om natten. 2 om natten. Der er i gang med at besætte Chromecast op her. Så vi kan se noget hyggefilm. Skal vi se TV og hygge? Ja. Det kan man jo nu. Man kunne ikke hygge før. Nej, men nu kan man. Man kan kun hygge, når der er spa. Spa, spa. Spa er Chromecast og big screen. Det næste, vi skal have, det er en udendørs fladskærms-tv i den væg. Jeg er begyndt at lure, at tiden går hurtigere ude på spa.
Dagen efter vi filmede det her, der holdt vi en lille fest sammen med nogle af vennerne, og så er det jo derfor, at I kunne høre Benny. Det her det er bare nogle stemningsbilleder af, jeg ved ikke, hvordan det var. Det er så hyggeligt, man kan sige, at stjernerne ude i det fjerne, og fantastisk dejlig aften. Tusind tak, fordi I gad til med. Jeg håber, I vil subscribe til mig. Jeg håber, I vil trykke like, tjekke min Instagram ud, Facebook, Miss Vrå. Og så håber jeg bare, at I får en fantastisk dejlig dag. Pas på hinanden og pas på jer selv, og ses vi snart igen. Hygge jer. Hej.